Nå, den, ja. Hvor mange typer hatte har du, siger du? Prøv lige at... Ja, jeg tror, vi har hele vores gang, den er fyldt med hatte rundt på... De står ligesom til lidt udstilling, så kan jeg tage en. Men det er bowlerhat, for da vi kørte, jeg kørte meget med hestespand, så har man jo enten høj hat eller bowlerhat på. Og dem har vi jo tvivlige, og det har vi både i grå og i sort. Og de rigtige høj hat, den kan du lige klappe sådan sammen. Og så springer jeg sådan op. Det er fjerde. Det er rigtigt. Du klapper den lige sammen sådan. Sådan lige på højensiden. Ja. Du klapper den lige sammen, du ved. Og så er den fjerde i. Den er alle tiders. Hvad så med hattene? Hvem skal have dem? Jamen det har jeg sådan, det var det, jeg siger, tror, jeg skal på Gerald Kro. Fordi de har så mange i forvejen, så han kan have dem rundt i kanten der. For vores piger, de vil ikke have alle de hatte. Det er alle typer hatte. Det er jo bowler hat i sort og i grå. Og høj hat i sort og i grå. Og sådan, ja, så er der mange forskellige. Så er der også mexikaner hat. Sådan forskellige typer. Der, og så er det selvfølgelig alt, hvad i kasketter, du ved. Når man kører plove med hest, så kører man ikke med hat. Så kører man med kasket på, du ved. Sådan er det jo. Ja. Nej, det er mange typer. Det er det.